Jeg var på gaden i København i halvanden års tid. Til sidst der kunne jeg ikke håndtere mit eget liv. Så det var et spørgsmål om det var døden eller livet, jeg ville sige ja til. Jeg hedder Jens Andersen, er 29 år, bosat i Aulum, født og opvokset her. Knap 4 år siden tænkte jeg, at jeg skulle have mig noget andet at gå i gang med, så jeg begyndte stille og roligt at male billeder, og det har jeg gjort i 4 år nu. Til at starte med, der var mine malerier meget dystre, skal det siges. Nu er der kommet en del farver på, som man kan se. Jeg elsker farver, jeg synes, det er livsbekræftende, og det skaber glæde i min optik. Jeg har levet et meget kaotisk liv med stoffer, alkohol og kriminalitet og hvad der følger med. Jamen altså, jeg var på gaden i København i halvanden års tid, og jeg kommer hjem, og jeg er bare mere ligeglad med tingene, end jeg var før. Fordi nu havde jeg set, hvordan man kunne beherske sig igennem gadens regler, og hårdslæde og snød og gjorde. Ja, alle forfærdelige ting, det har jeg lært over i København, og det tog jeg bare med hjem til Vestjylland. Jeg skruede lige en tak op, både på mit misbrug og på min måde at være på, og ja, det var forfærdeligt faktisk, når jeg sidder og tænker tilbage på det. Så får jeg en åbenbaring på et tidspunkt, hvor jeg tænker, okay, er det død, eller er det livet? Og der er som 24-årig, der hopper jeg i døgnbehandling. Jeg sidder og tegner lidt i min behandling, og synes faktisk, det beroliger mig, og jeg tænker ikke på andet end at sidde og tegne. Hvor jeg vil blive de der 23 år, hvor det går op for mig. Okay, Jens, du er langt ud af skide. Altså, både økonomisk og venskabsmæssigt og familiemæssigt og alt. Alt er ved at være ødelagt. Så har jeg stadig det her med et fedt citat. Get up every time you fall. Det er super vigtigt. Fedt blev det bare liggende der. Så nu har jeg ikke rørt alkohol og stoffer i 4,5 år. Og det udspejler min kunst også med, at som menneske er vokset. Jeg er blevet mere gladere. Jeg er selvfølgelig også ked af det en gang imellem, men jeg er mere glad i min udtrykning, i min billedkunst. Det her, det er maleri nummer 13, jeg har lavet. Og hvis vi tager foran hernede, det er nummer 321, så man kan godt se udviklingen. Så har jeg selvfølgelig skrevet en clean days under hver, ligesom min malerier, så gør jeg det også på min kunstfakkel. Og jeg har lært, at der er folk, der kan lide mig, og så er der folk, der ikke bryder sig om mig. Og det er bare en del af livet. Og det må man bare guide sig imellem, ellers må de andre flytte sig. Altså, fordi jeg prøver bare at leve mit liv.